Hej Jakob. Nå Ove. Vi fik jo lavet en podcast-serie. Ja. På 9 afsnit. Ja, om jagthunden. Om jagthunden. Alle mulige forskellige facetter. Alle mulige. Og det var skide sjovt at lave, og det var spændende. Gode gæster. Rigtig dygtige folk. Meget. Ja. Men det er jo sådan, at når jeg er ude og møde vores medlemmer, så er der faktisk nogen, der spørger, om vi går i gang igen. Hvad tænker du? Jeg tænker, at emnet er uudtømmeligt. Jeg tænker, at der er masser af muligheder for at lave masser af flere gode afsnit. Ja. Og jeg er klar, hvis du er. Det er sådan set. Men hvad skal de handle om? Hvad skal de handle om? Det kunne vi jo måske spørge dig. Og dig. Og dig om. Medlemmerne? Ja. Simpelthen. Hvad kunne I tænke at høre podcasts om, når det handler om jagthunden, som vi ikke har været omkring endnu? Ja. Mm. Så er vi friske på at tage den op. Og det du gør, det er, at du skriver til mig på odh@jægerne.dk. Du kan også følge mig inde på hjemmesiden. Og så kom med et bud på, hvad det er, vi skal tale om. Ja. Og vi har jo som sagt allerede lavet 10 eller 9 afsnit om jagthunden, og dem kan du gå ind og lytte til, eller genlytte, inde på vores hjemmeside, ved lige op i søgefeltet, der skriver du lige podcast. Og så finder den vores side med masser af forskellige podcaster, der finder du så dem, der handler om jagthunden. Og den serie, den er altså, som sagt på 9 afsnit indtil videre. Ja. Jeg glæder mig helt vildt til at høre, eller læse, hvad de synes, vi skal arbejde videre med. Men jeg glæder mig også helt vildt til, at vi skal samarbejde med det, om det her igen. Ja, så skal vi have en kop kaffe. Vi skal have en kop kaffe. Snakke. Og vi skal have nogle gode råd. Yes, og nogle gode folk, vi skal. Så vi glæder os til at modtage dit bud på, hvad vi skal tale om, og så skal vi tale endnu mere hund.